Hej, det er Jesper 4824 fyrværkeri til nytår. Først kan vi starte med nogle bomberør. 8 stykker smink fra til Hansen. Jeg kan rigtig godt lide bomberør. Lol. China Tiger. Røde effekter. Røde, grønne, gule stjerner. Blåt nitter. Med 5 skud. Så er rabatbomberør. Hvor mange har nu kan det? 12 stykker. Jeg havde 13 i år. Født lidt i dag, det kan jeg også se på Java Cups 12 profil. Så har vi Grand Cru, eller hvad fanden folk kalder det. Chardonnay. 5 skuds bomber, der står ikke hvad de gør. Men rabatbomberne, de er rigtig gode til den pris. Så har jeg nogle raketter fra Grand Cru, står de mange. Som også bomberørene er for. Der er den store Macon. Dem har vi 8 af. Så har vi de lille. Hvad står der der? Chablis. Der er også 8-9 stykker af. 10 stykker, tror jeg. Så har vi 3 fontæner fra Grand Cru-brønden. De hedder Malot alle sammen. Der står det samme på dem. Så har jeg nogle mega hy. Eller hy-sortiment fra Harald Nyborg. De her, de er rigtig gode at lave små stryger af. Det vil Java Cup 12 lave en film af i aften. Hvor man gør. Så har jeg nogle crackling balls fra Tersen. En pakke heksehyl. Så er 2 vulkanfontæner fra Grand Cru. Så er 4 batterier. Jo. Står der Reserva 16 skud, du kan ikke rigtig se det. 16 skuds elegant lille batteri med overraskende effekter. Og så har jeg også et, hvor der står Classico, der står det samme nedenunder. Så har jeg et 9 skuds, hvor der står grønne og røde knasende stjerneeffekter. Så har jeg 7 skuds batteri. Effektiv batteri med smukke effekter og brag. Og så har jeg Powerbox for Tersen, det er rigtig godt, tror jeg, til prisen. Vinkelbatteri. Så er 3 slags Thundershot. Store. Fireworks. Og en lille til Hansen. Og der har jeg også en hel masse herovre. Så jeg har 2 pakker Fireworks. Hvor den anden står deroppe. Så har jeg 3 pakker små Tersen. Ja. En pakke store. Og så har jeg købt min lillebror en familiepakke fra Tersen, hvor der er en lille undersøgelse. Jeg kan lige se, hvor den er. Det der med. Der står det i single shot. Står der også på deres hjemmeside. Vi prøver at sammenligne det. Den er så lille i forhold til de andre. Prøv at stille den her. Den fyrer vi også af i aften, sådan en lille en. Og jeg kan se, der står single shot på. Så har jeg 6 Fireworks Akula batterier. Og så har jeg en stor Fireworks Draco batteri. Raket. Batteri. Kan man bare se, ikke? Godt gået efter. Her er en 20 skud. Med peony og okay finere. Det hedder det, Kasper. Så en tror jeg, vi fyrer i aften måske. Det var det. Der er cirka for 1200 kroner. Så lige min lillebror ser over. Kommer også film med, tror jeg. Vi ses, vi laver
laver en film med noget krudt i aften på Jabbercop 12's channel.